båndet. Vi bruger det stadig klud, der. Så er det klud. Du ved ikke, Hvis du døber, så tager den af. Så er det. Så er det papir. Hvor giver du ikke noget? Det. Ja. Jeg tror, det var helt trykket der. Så er det bare derinde. Så tager den af. Så er det sådan, der. Vil du nu, eller hvad? Tager du en malus? Vi skal have det her på kamera. Jeg holder lige med. Nej, jeg skal. Ja, men var det med, at du lige prøver på det? Rune kan lige tage. Fordi jeg var lige optaget. Det var ikke fordi... Jeg fik et blik på det. Det tror jeg heller ikke, så. Jeg ved ikke. Hvorfor skal jeg? Nej, ikke så. Du holder på det, du tror jeg. Kom. Ja, jeg tror, du svarer. Det var det ikke. Kom, Kom, det her. vi tager også med. Er det vigtigt? Så Bjarne, eller hvad? Ja, du tror ikke, at det kan. Det gider jeg ikke. Nej, det overlever ikke. Jeg kunne lige trykke så hårdt. Min fod gør mig flere. Det er ikke lidt, og så er det hånden, og så er det følelse fra. Det gør jeg. Du var ikke med foden i luft. Det er godt. Nej, det er ikke. Jeg er sgu ikke, ikke? Jeg er fuldstændig. Det tror jeg også, det er ikke. Ja, men han kan ikke købe meget, så. Det er godt. Nej, så er det ikke købe meget. Hvad? Du får det samme på din fod. En præg eller hvad? Ja, det her gælder. Indtil skriver det ikke. Du skal have det der. Og kom her. Du har lyst til at fortsætte. Jeg skal pisse. Var det bare 2 sekunder, så var det til den pludselig. Ja, det er pisse på den. Shit, det er der. Skal du se dig? Ja. Skal du vente dig? Det du sgu da godt. Jeg sætter over for, ligesom det vi cykler. Sådan der. Kan det give dig tryk? Men der kan vi tage ikke. Ja, Men når jeg siger stop, så stopper du, mand. Det synes du. Så er man helt op, så stopper. Så. Så jeg ramte dig ikke engang, mand. Okay, det gør det ikke. Det bliver slut. Det gjorde det. Det er lige, mand.